Ja. Okay, vi går hjem nu. Skal vi stoppe her så? Og det her, det er der, hvor jeg har fundet ud af. Der ligger vandet med. Jeg håber, de andre begynder at regne. Kom, jeg skynder. Så jeg har fundet den her ting, hvor det har det tilbage til. Åh nej, gør i panik, den håber, vi må hjem! Okay, skal vi sige, det var det? Slut for nu?